Hej, Jon. Ja, Søndergaard, han er... Nej, han er lige til noget wellness fitness. To minutter lige. Ja, jeg kom indenfor. Ja, tak. Du ser noget træt ud. Jeg har ikke sovet hele natten. Nej, det kan være en hård omgang, sådan en studietur der med 9. bag. Ja, det. Jamen, så er det da heldigt, jeg har lavet en Irish coffee til os. Du ved, Malle, jeg sad jo og spilte terninger med ham i går nede på snesko. Ja, ja. Og så tabte jeg jo. Lod jeg ham at tage med ham i casino. Jamen, Malle, han er da ikke gammel nok til at komme på casino. Nej, han havde noget falsk ID. Måske ikke noget, Søndergaard lige skal høre om. Nej. Du sådan tager eleverne med på casino. Jeg synes, at vi skulle hjem, så havde han jo vundet 3.000 euro. Det var da en fin gevinst. Så kom vi ud på parkeringspladsen der. Så kommer der to casinovagter og vil se noget ID der igen. Ja, ja. Men så Malte, han stikker jo af. Og jeg bliver så slæbt ned i en kælder af de to store fyre der. I en kælder? Ja. Det var da et besynderligt sted. Mm. Ja, så fik jeg en ordentlig røvfuld og 24 timer til at skaffe de 3.000 euro tilbage igen. Ja. Ellers så klipper de en finger af mig. Klipper en finger? Ja. Det lyder ikke rart. Ja. Men Malte, han vil jo ikke give mig de penge tilbage igen. Nej. Har Søndergaard en kuvert med nogle kontanter liggende her? Jo, han hævede da 5.000 i går. Ja. Og han har til hele ugen. Ja. Hvad kunne han nappe lidt af dem, tror du? Det er jo kun mig, der ved, hvor de penge ligger. Det tror jeg, det bliver mistænksomt. Hvad nu, hvis jeg smadrer vinduet og brækker din arm? Og brækker min arm? Ja. Ja, så kunne vi jo sige, at det var et røveri. Nå, ja, det kunne man jo selvfølgelig. Kunne vi gøre sådan, Hans? Ja, ja, det kunne man jo godt. Tak for det. Så kunne jeg jo komme forbi hospitalet her i aften, lige med en god flaske. Jamen, det lyder da hyggeligt. Kan vi sige hallo, så der? Hallo, ja. Så sætter jeg mig lige klar med armen her. Ja.